Hej, jeg har nu lavet en hule fyldt med TNT. Jeg vil regne med, at der er omkring 1200 eller sådan noget. Der er i hvert fald rigtig mange. Nu vil jeg så vise. Jeg har ikke prøvet det før, så jeg håber, det virker. Vi går lige sådan en lille lunde her. Er I klar, venner? Computeren lægger lidt med. Større lidt. Det lyder som en meget stort kabam. Lækker. Det hul var større, end jeg beregner for sådan en lille hule. Hvis det er, så må I rigtig gerne skrive nogle kommentarer, eller give tommel op, gå ud for, eller hvad I nu synes om videoen. Vi ses, venner.